Velkommen til talkshowet, vi snakker med pinde. Vi er nu på vej op til Matas for at købe noget voks for at teste, hvor godt dette voks i virkeligheden er. Det såkaldte voks hedder Dax. Men, som sagt, Dax er voks, og på engelsk hedder Dax også vax. Vaseline, vaseline og vaskepulver. Vi er i Sindal skov. Det er en skov, som ligger i Sindal. Solen skinner, og fuglene synger, og... Jeg kan simpelthen ikke have med i de her bølgeprogram længere. Altså i kontrakten der står der, at du skal snakke i mindst 20 minutter. Nej, nu din kæft! Det var så fedt.